Der er lige kommet en lastbil med, vi fik at vide, der var 25 køer i. Og de er gennet ind her nu og er på vej ind til slagtning. Mm. Og de var virkelig, virkelig underernæret. Og det er simpelthen det, vi står og ser på lige nu. Ja, så det er turen, inden de skal ind og have boldpistolen og have skåret halsen over. Det er frygteligt at se. Der står medarbejdere, der står og gør grin med, at vi står her, eller gør grin af køerne og behandler dem, som om de er objekter og varer. Det er frygteligt at være vidne til. Mm. Der ligger to halvdøde køer derinde simpelthen. Det er det, der, fordi de er så udpinte, og de er så stressede, og de er så angste. Mm. Ja. Jeg har simpelthen ikke ord for, hvad det er, jeg står og ser på i dag. Mm. Det må jeg være ærlig at sige. Jeg er knust i mit hjerte. Mm. Tak. Thank you.